Tuns. Vi går split up. Gå på alle. Gå på alle. Du kan bare gå. Fordi vi er twins, brothers, sisters. Hvad er det så mig? Then we should get for 10 of my cocoa melon. Der er sygt mange. Rød. Er de der? Nej. En af dem døde. Ja, men nu er det gul. Nu venter vi ikke på det mere. Gul. Jeg siger, når du skal skifte. Hallo, vi skal vende på den. Det er sådan for Ja, den. men du bare gør den død. Og så nogle gange, så gør de det selv, der er død. Blå. Rød. Jeg sagde rød. Gul. Og grøn. Ikke nu. Grøn. Jamen, Så starter med blå. du tager rød. Så tager jeg gul. Ej, var det lige en, der døde? Og Ja. var der? Nej. Okay, nu skal vi hjælpe dig. Come on, twins. Come on, twins. That was scary cat. Døde du? Nej. Nu kommer der store tvillinger. Jeg er blå. Så er jeg rød. Alle skal hoppe oven på mig, bare på grund af en babyboss. Nej, hun faldt. Kom. Shit, hun er blå. Ej, pigerne er virkelig blå. Bro, jeg er død. Så gå på rød. Okay. Bro. Bro. Come nu, girls. Pretty girls walk like this. Bro, de er så stupid. Eller er det mig, der er stupid? Der kom der lige en flok. Skal vi vente på den? Samu. Don't worry, it's Amazing. safe. I did just jumping on my head. Jumping. Der er nogen, der hedder Amazing Tommy. Det er Yeah. Thomas. You know. Ouch. Døde du? Ja, på grund af, jeg bare trådte ind. Nå. Bro, han skider godt. Jeg tager blå. Skal vi herover? Hop! Det siger min bro, du kan hoppe, hvor du vil. Er der nu en mere, der døde? Jeg bliver ved. Døde Okay, du? så siger vi det her. Alle dem, der dør, så skal vi bare lade dem gå alene, okay? Vi gider ikke at vente på dem længere. Hvem er mig? Se! Men dig, kun dig. Fordi de andre tager nogle gange for lang tid. Bro. De alle er døde. Please. I have to die. Blue. Bruh. Bare rolig, kør væk. Mamma mia, kusabia. I better death. Better. Ja, that's death. Better. Prøv lige at zoome ud. Kan du se mig bare spinner? Ja. Oppe. Oh. Døde du? Ja. Bruh. What about me? Bruh. Okay, vent. Jeg kommer. Bruh, skal jeg gøre det for dig? Du tager alt for lang tid. Oppe. It's gonna stink in here. Damn. Hey, what about me? Huh? Huh? What about me? Oh. What about me?
det her det er dig. What about me? What about me? What about me? What about me? Kom nu. Bro. Kom nu. Bro. Er du blå? Ja. Nej. Bro, I kysser lige. Altså, jeg så det med min egen øje. Præcis. Det er derfor, vi er nødt til at stå på hinanden. Shit. Skal jeg vente på dig? Nej, hvem skal så trække? Hvem skal så tage trækkerne? Bitch. Nå, man skal stå op. Hallo, kom. Jeg kan ikke, der er jo blå i det her sted. Kan du bare se mig gå insane? Jose, der er jo blå. Så kan du ikke se, der er blå her, og jeg er jo rød. Nu til dø. Bro, jeg er død igen. Du var så slivende. Hvad? Jeg er slivende. Amino cookie. Ej, hun hoppede over. Jeg dør. Bro. Bro, det er så svært. Jeg er nødt til at gøre sådan her. Nej, det er så... Jo, det er så svært. Mamma mia, kusabia. Kom du herover? Kan du ikke se mig, men den er flot? Jeg kan godt se det. Jeg skal bare komme. Versus. Hvad er det her? Det er bare så... Au. Nej, det gik ikke. Jeg har også et sår. Ikke for det som sår. Og jeg kan ikke gå. Cool. Bro, I can't. Mamma mia. Det var fun. Bro, I can't. Ja, hvordan skal vi så gøre det? Jeg skal bro, I can't. Kom du derover? Nej. Så sig til pigerne, at de skal vente på hende. Hvad sagde du? Jeg har ikke skrevet noget endnu. Oh, I can't. Girls, Ja, der... save me. Save me. Girls, save me. Oh. Hun går på stregerne. Det hjælper måske. Det hjælper slet ikke noget. Jeg viser dig. Ja. Det virker da ikke. Jeg tror, vi skal lige... Jeg tror godt. Det skal vi så spille. Du har så mange. Prøv lige at give mig den. Hvor er jeg? Hvor er jeg? Da. Jeg har bare... Hvad var det, du kalder? Ja, du har mere end mig. Okay, så kalder jeg dig for Jose. Der. Jeg har mega mange. Skal vi så spille et Har du spil? set den her? Den der kommer for free. Ja, jeg ved det. Jeg Har har du den. den? Ja! Nå, okay. Skal vi spille Escape Evil Dollhouse? Den her. Jeg har ikke prøvet det, men jeg ved godt, hvordan man spiller det. Har du set det? Ja. Hey, jeg vil gerne have noget på mig. Jeg sidder og ser det. Er det nok? Danke. Mere. Du mener danke schön. Join me. Join me. Meget bedre. Join me. Join ikke sagt. Der kan være easy, medium, hard. Hvordan ved du det? Fordi jeg har set det. Play. Jeg mener play.
Tager du hårdt? Nej, jeg tager easy. Ej, jeg floatede. Jeg floatede. Prøv lige at se. Jeg kommer til at float. Oh, jeg ser. Hvor er du? Er det ikke dig? Vi skal bare ned. Nå ja, jeg ved det. Jeg ved det, guys. Jo, jeg ved det. Guys, I know it. Candy. Hej. Jeg ved det, altså. Der så dukken kommer til at sidde her. Jeg mener det. Hvornår? Når vi går... Nå, candy. Hvor kom du? Jeg fandt noget candy før. Fandt du 2 steder? Kom med mig. Så skal vi ind i den her hul. Whee! Ja, jeg skynder mig bare lige. Ej, hvad var du? Jeg døde. Døde du? Jeg er der. Ja. Nej, jeg har den her Bra. Jeg har den her avatar. Skal jeg hoppe ned? Nej, jeg kan bare ikke. Du skal Så er du. det Det skal du. It's raining tacos. Vi skal sige, når vi kommer til en hul mere. Igen, ikke også? Så skal man... Så hopper vi på samme tid. Kom. Skal jeg sige det? Vi Ja, hopper på samme ja, tid. hver gang vi ser en hul. Det kommer til at være... Jeg tror godt 4 huller. Kom. Jeg er bange. Jeg er bange. Okay, shit, det var værd. Altså, der kommer en hide and seek. Der faktisk kommer en hide and seek chase. Sprøjt, jeg har lige prøvet det. Whee! Nej, jeg falder. Der. Du Jeg skal... dør. Her! Jeg dør. Nej. Nå, Nej. I'm sorry. Går jeg tilbage? ja. Ja, så jeg skal bare ned. Ja, du skal. Kom. Kom, Pube. Nej, din kube. Og et skill. Kom. Kom, vi prøver. Hop. De har de ret svære. Ej. You're doing great, Charlie. Keep it up. Keep it up. Jeg hedder. Og jeg kan ikke se mig selv, men jeg kan se dig. Hver gang man dør i gørs, så starter man her. Vi skal hjem. Nej, vi skal hjem. Jeg er sjovt der. Bruh.